18 km syd for Skagen. Jeg tror ikke, der er noget, der er særlig vildt. Det tror jeg ikke. Det er, at jeg får kartofler senere i dag. Det er det vildeste, der kan ske i huset på en onsdag. Jo, vi synes, det er dejligt, når de kommer om foråret, og det er dejligt, når de rejser om efteråret. Hvor mange værelser er der ledige lige nu? Alle 22 styk. Der er ikke en eneste gæst? Ikke en. 51 år i branchen kender hun sit efterår på den underlige stilhed og de iskolde hotelgange. Hvad han sagde, er den ordentlig. Så får de andre lov til at komme igen. Det skal du nok sørge for. Det skal jeg nok sørge for. Og er der ingen gæster, så kan hun til gengæld altid jage hotellets kat. Katten er bare ind. I en stilsikker gummistøvlette mød Hulsis sidste turist, fru Vibeke Kokholm Glenberg. Hun har fast bopæl i Holte, men residerer gerne i kandestederne få kilometer fra Hulsi. Når du taler med vennerne, er du så i kandestederne, eller er du så i Hulsi? Jeg er i kandestederne. Det er jeg. Det har været, kan man sige, lutter og fine mennesker, der har været her. Men du bliver nødt til at handle ind her i Hulsi? Det bliver man nødt til. Man skal jo have et sted at handle ind. Og der er faktisk kommet mange, mange, mange kendte. Henrik Mortensen kom til sidst, Poul Reichert kom. Og ja, der er kommet balletmester Hans Bæk. Og hofjermester og godsejer og kammerherre. Det har været, kan man sige, lutter og fine mennesker, der har været her. Hvem siger i øvrigt, at Hulsi ligger helt i dvale med en kontrolleret mellemgas, bryder den 73-årige Ejner Nielsen stilheden. Han er kørt 28 km fra Frederikshavn. Han er på en rutinemæssig onsdagstur til Hulsi til kaffe og en kæk kringle på Ingers Hotel. Er det hver onsdag klokken 3? Ja, det er herligt. Ja, det er. Jo, jo. Der har været 5 minutter i 3. Men ellers så er det. Jeg har måttet at køre 4, 5, 8 kilometer ned i byen. Så bliver bilen jo aldrig varm. Så er det helt tåget til. Når jeg kører det her til uge, så får jeg bilen varmt op, og så går den altid godt. Har det også noget med Inger at gøre, at du kommer? Ja, for hun er også skøn. Det er hun. Jeg kan faktisk lide dem alle sammen. Bare de penge med hjemmefra. Jeg kan bedst lide tyskere. Jeg synes, de er utrolig venlige og meget kultiverede. Og ja, jeg synes, det er et dejligt folkefærd her oppe i Nordjylland. Jeg kan bedst lide alle turisterne, fordi de lægger penge alle sammen. Goddag, Frede! De siger, det er dig og købmanden, og så Hotel Inger, der tjener penge her i byen. Ja, og så er de også godt forvaret, når de er kommet til os i hvert fald. Kan du ikke sige sådan? Jamen, det er mig og Hotel Inger og Gårdlund. Har du lige nok en, der lider ned, vil jeg sige? Jamen, det er dejligt at se. Det er jo træls til sådan et velfærdsland, som vi nu har, ikke? Så vil det være kedeligt at møde sådan en. Den væsentligste ting, der sker i huset i dag, det tror jeg, Inger har vundet 4.000 kroner. Hotel Inger? Ja. Hvad har hun vundet? Jeg har lige været inde og hente i lotto. Se nu bare her. Jamen, Jesus, der bliver aldrig plads mere. 32 og 4.175. Jeg har vundet 4.175 kroner i lotto i dag. Er rigtigt? Ja. Og jeg vidste det ikke, det er mere det. Jamen, er rigtigt? Ja. Jamen, Inger, tillykke med det. Kom igen. Altså, de retter bagefter helt lige. Ja, jamen det. Men det ser også godt ud. Nu skal det fejre, som mor har vundet. Hvad skal pengene bruges til? Ferie. Er det rigtigt? Ja. Så kan Hulsi være Hulsi. Ja. Og gæster være gæster. Skål. Skål, Inger. Og vi skal have held og lykke med gevinst. Det burde være en anden gang. Ja. Så henter du den gerne. Men det er lige godt fantastisk. Drikker vi eller drikker vi ikke?